Man flyttede fra land til by under urbanisering var blandt andet, fordi at der var fremgang i bysamfundet, fordi folk blev mange flere og byerne blev større, og fordi man havde følt for bedre arbejde og bedre løn end i byen. Menneskerne, der flyttede til byerne, ville gerne have arbejdet på nogle af fabrikkerne, da der var god løn der, og det var et andet slags job, end det de normalt kom fra i et landbrug. Og så ud fra det kunne man komme videre i systemet. I huset, de skulle passe på deres børn hele dagen lang, hvor at efter urbaniseringen så skulle kvinderne også på arbejdsmarkedet, og det betyder ligesom, at børnene skulle i institutioner og i skoler. Og på den måde, så var du slet ikke sammen med dine børn på samme måde, som du var i gamle dage før urbaniseringen. Og det har ligesom gjort, at individualiseringen begyndte. De gamle traditioner og de gamle ting, vi holdt fast i, dem holdt vi ikke fast i mere. Vi har glemt dem på en eller anden måde. Fordi når vi har begyndt at arbejde så meget, så er det bare sådan gået væk med tiden. Der er nogle ting, som der ikke har betydet så meget for os mere, som har betydet meget for os dengang. En positiv ting ved urbaniseringen, det var, at der kom mere sikkerhed og flere muligheder, og der kom offentlig transport, og levetiden blev længere, og der kom flere indvandrere, så vi fik mere arbejdskraft. Og en negativ ting ved det er, at slumbyerne voksede, og der kom flere sygdomme. Yes.